Hører du til en af dem, der kan finde på at slå sådan en her, hvor sandet, eller hvor jernet næsten bliver stående i sandet, og bolden bare lige puffer frem? Så skal du prøve det her. Når... Når du skal slå et bunkerslag, så skal du i sandet lidt før bolden, og så skal du flytte 2/3 sand efter bolden. Så der skal altså slås noget før bolden, men der skal slås meget mere sand efter bolden end før bolden. Ui! Jeg ved ikke om du kunne se det, men det var i hulkanten. Så det er godt nok til mig. Men den her oplevelse af, at vi havde en bold her, grav lidt før, grav en masse sand efter, så har du en meget bedre chance for at komme ud hver gang. God fornøjelse.